Her i Playa, og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Lidt om mig selv, det er, at jeg har boet her sammen med min mand siden marts måned. Og vi har bosat os, og vi synes, det er pragtfuldt her. Jeg har 3 børn. En på 20, en på 23 og en på 26. De 2 af dem, de bor i Danmark, og den sidste bor i Tyskland. Privat har vi rejst rigtig meget, og det har jeg også gjort i forbindelse med mit arbejde. Jeg har arbejdet i luftfarten i rigtig, rigtig mange år, det vil sige rejsebranchen. Og jeg har været dels i lufthavnen, og jeg har været dels, hvor jeg har rejst rundt i Europa, hvor jeg har undervist i flyselskabets retningslinjer og koncept. Om vinteren, der har vi været på skiferie i Alperne, og det har vi nydt rigtig meget. Det bliver der selvfølgelig ikke så meget af lige nu. Privat har vi også rejst rigtig meget, og vi har været lige fra Pakistan og til Hawaii. Nu er det snart din tur til at komme på din livs oplevelsesrejse, eller eventyrrejse. Og du skal lære en masse om både dig selv, men også om andre. Det fede ved at lære noget i et andet land, det er, at man kan finde ud af, at der er mange måder, der virker, end man selv lige er vant til. Og jeg er sikker på, at du får en hel masse med hjem. Det er jeg 100% sikker på. Det er så fedt at være her. Her i Playa, det er et sandt paradis. Der er strande, der er godt vejr, der er skønne mennesker. Mexikanerne er et skønt folkefærd. De er simpelthen så søde, og de er hjælpsomme, de er ikke pågående eller noget. Så uanset om du er til fest eller farver, eller om du er til afslapning, eller om du er til oplevelser, der er masser, man kan opleve også, jamen så er der noget for enhver. Jeg glæder mig rigtig meget til at lære dig at kende. Du skal være sammen med nogle helt nye mennesker et helt nyt sted, og du kan danne et netværk med dem. Men nogle gange, så kan det også være, at det kan være lidt svært. Så hvis du har stort eller småt på hjerte, så kom endelig til mig. Så tager vi det, og så finder vi ud af det sammen. Fordi nogle gange kan det godt være en lille smule svært. Og du må hellere komme en gang for meget, end en gang for lidt. Jeg vil gøre alt for, at du får et kanonophold, ud over det sædvanlige. Jeg har samlet lidt billeder, så du bare kan få en lille bid af Mexico, som jeg kan også vise dig her. Jeg kan selvfølgelig vise dig noget, og du skal også selv ud og opleve noget. Men lige de billeder, dem kan du få her. Men nu er jeg på farten igen, så det er altid godt at være lidt på farten. Den her gade, det er den, jeg bor i. Jeg bor sammen med mexikanerne, og det kan jeg rigtig godt lide, fordi de er som sagt nogle rigtig søde mennesker. Der findes også områder, hvor det er sådan lidt amerikaniseret, og det bryder jeg mig ikke så meget om. Så jeg kan godt lide at være sammen med de lokale. Men vi ses i Mexico. Hej hej! Quiero contarle, mi hermano, un pedacito de la historia negra, de la historia nuestra, caballero, y dice así.